kvinde. Din skæbne time er kommet. Forbered dig på at dø. Fru Hansen! Fru Hansen! De myrder hinanden deroppe på hospitalet. Hvor dog forfærdeligt. Ja, vi må gøre noget. Vi kan da ikke stå og høre på, at en uskyldig kvinde bliver myrdet. Hvem fanden siger, hun er uskyldig? Gud, er hun uskyldig? Jamen, jeg burde have en betjent. Ja, her på ferie. Åh, det er rædsomt. Det myrder hinanden deroppe på hospitalet. Nå, så må man vel hellere gå derop. Målet er fuldt! Ha, ha, ha! Din jammer og gråd hjælper dig ikke. Du har bedraget mig, hånet mig, trådt mig i støvet, men nu! Ha, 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 ha! For guds skyld, skønt dem, skønt dem! Du skal ud af en her! Time er kommet. Denne dolk skal finde vej til dit troløse hjerte. Gengældelsens stål skal flænse dine indvolde. Der har du den, og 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 den. Hør, nu skal de tage og beherske den lidt. Hvor nær de render rundt og skaber dem. Jeg vil signere mig. Hvor var de at forstyrre mig i udøvelsen af min kunst? Så, ikke næsvis. Vil de se at få lukket de vinduer øjeblikkeligt? Og vil de tage at tige stille? Vil de det? Jeg vil signere mig.